Hvad tænker du så om det her? Hvad er svaret på det? Hvor stort er det her blevet? Jeg kan godt se, det er kæmpe, kæmpe stort. Det er tusind tak. Wow. Mine damer og herrer, her står han om et øjeblik, eller i hvert fald lidt senere skal han hyldes op på balkongen. Vinderen af Tour de France og Jonas, jeg vil godt lige spørge dig et sidste spørgsmål omkring det her med at skære op på balkongen og hyldes af folk her. Det er jo meget, meget få danske sportsfolk forundt. Hvad tænker du om at skal stå deroppe foran de her? Meget længere tilbage end det. Det hele startede i Thy Cykelring for mange år siden. Og ja, var rundt omkring i Danmark. For uden dem, så vil jeg nok aldrig have vundet Tour de France, og mange af de andre danske resultater var nok heller ikke kommet. Mine damer og herrer, her kan du blive velkommen på Københavns Rådhus. Vinderen af Tour de France 2022, Jonas Vingegaard! Til gengæld har han skiftet trøje. I dag ankommer han helt i gult.